til os, og er klog, men hvad med kærligheden? Uden mig, ingen børn og Ramasjang, ingen menneskehed. Jeg lærte mig at kysse og kramme og elske hele dagen lang. Jeg er faktisk den vigtigste i den her sang. Det har jeg aldrig tænkt på før. Ah, Freja. Vigtigst og vigtigst. Man skal... Men jeg har en kæmpe stor ham. Mission Valhalla. Ny serie i sommerferien. I Ramasjang på DRTV. Bare rolig. Der er meget mere musik i Ramasjang. Find Ramasjang på DRTV.